bagefter, hvad det betyder lidt mere. Men det var i hvert fald det, der gjorde, at du fik en rigtig, rigtig fin mundtlig eksamen. Det var super flot gået. Du har let til at grine, smile. Man kommer altid i godt humør, når man er sammen med dig. Fordi der er altid noget at grine af. På den gode måde. Du har også, fornemmer jeg, du er god til at støtte din kone, som er i gang med uddannelse. Og det betyder, at du nogle gange skal passe både hus og børn og det hele. Og jeg tror ikke, det er sådan, du har været vant til det, men du har ligesom sagt, nu er jeg i Danmark, nu er det sådan, man gør her. Og så gør du det, og synes, det er i orden. Det må jeg gøre. Og det synes jeg er rigtig godt, så du er også omstillingsparat, hvis du skal bruge flere svære ord. Og jeg håber virkelig, det lykkes for dig at komme til at bruge dine skrædderevner på en eller anden måde her i Danmark. Men for det til lykke med eksamen. Mange tak.